rød pip, Axel. Tillad mig at oplyse dig om situationen. Jeg indtager lærerpositionen, åh, mester. Ret dig op, Axel. Du er meget... Nå, jeg må se at komme hjem nu. Ja, det må jeg også. Så er det altså jul. Jamen, så godnat da. Godnat. Godnat. Glædelig jul. Glædelig jul, alle sammen. Ja, rigtig glædelig jul. Var det pludselig blevet koldt. Så får vi måske alligevel hvid jul. Hurra! Glæd dig ikke for tidligt. Lad os se at komme ind i varmen. Mine fingre er helt stive af kulde. Må jeg godt hænge den nye pynt på træet, mor? Jeg skal nok passe på. Ja, ja. Bare du ikke står på møblerne. Vi kommer hjem, jo bedre. Vi skulle helst ikke møde væslerne. Åh, nej. Glædelig jul! Glædelig jul! Åh. Til at gå videre, Mulle. For klokken er faktisk mange, og vi har langt endnu. Undskyld, Rotte. Det var dejligt at besøge grævlinger og alt det der, men der er så langt derhen, og mine ben er så korte. Stakkels Mulle. Bare sæt den ene fod foran den anden, så er vi snart hjemme ved floden igen. Men vi har gået så længe nu, og jeg er sikker på, at vi ikke kom den her vej. Faktisk tror jeg, vi kommer til en by. Nemlig, det er en genvej. Men vi skal vel ikke igennem den, Rotte? Man kan ikke vide sig sikker i byer. Det er ikke sporfarligt. På denne tid af året sidder alle mennesker indendørs omkring en god kaminild. Mænd, kvinder, børn, selv hunde og katte. Vi smutter lige igennem, uden at nogen får øje på os. Og hvis du vil, så kan vi kigge på dem gennem vinduerne og se, hvad de laver. Tror du, julemanden har til mig, mor? Mor? Tror du, jeg får det, jeg ønsker mig? Hvor skulle jeg vide det fra? Nu må du være lidt tålmodig. Jeg bad kun om cirka 3 ting, for ikke at være grådig. Synes du, 3 ting er for meget? Han gør sikkert sit bedste, min skat. Se, bind sløjfer på de her, og passer på, at du ikke taber dem, ikke? Ja, mor. De har det vist varmt og hyggeligt. Og se den flotte blomsteromsats. Og de rejseur. Sikke en dejlig kaminild. Ja, ja. Kom nu, Mulle. Vi må videre. Bare lidt endnu, så kan vi se målet. De mennesker skal nok snart have aftensmad. Jeg kunne godt tænke mig noget varmt at drikke. Jeg tror, de der får noget varmt at drikke, og en dejlig kaminil, og masser af... Lad du mærke til det prægtige rejseur på deres kaminhylde. Gad vist, hvor man kan få sådan en ur henne. Det ved jeg sørme ikke noget om. Hvad er der? Hvad er der, Rotte? Hvis jeg ikke tager fejl, endnu ingen genvej. Men det er... Det er en gårdsplads, Rotte. Vi kan da ikke...
Rotte? Rotte? Spændende, hva'? Jeg bryder mig bare ikke meget om spænding. Er der måske flere genveje, Rotte? Desværre ikke, Mulle. Jeg kender ikke flere. Op med humøret, Mulle. Næsten hjemme. Hjemme? Mit kære hjem, som jeg ikke har set i lang tid. Jeg kan lugte det. Vi må være lige i nærheden, og det sender mig en hilsen. Det kalder på mig. Det savner mig, og det vil have mig hjem. Rotte, vent lidt. Kom lige her. Kom nu bare, Mulle. Stop lige, Rotte. Du forstår det ikke. Det er mit hjem. Mit kære hjem. Jeg er lige for færden af det, og det er lige i nærheden. Meget tæt på. Og jeg må derhen. Jeg må altså derhen. Åh, kom nu, Rotte. Kom. Hør dog på mig. Mulle, jeg kan ikke høre et ord af, hvad du siger. Vi kan ikke stanse nu, altså. Vi henter det i morgen, hvad det så er, du har fundet. Men Rotte! Åh, nej. Vi kan ikke stanse nu. Det er sent, og jeg er ikke sikker på vejen. Og jeg har brug for din lugtesans, Mulle. Så kom nu, så er du flink. Undskyld, Rotte. Men... Men... Men det... Åh... Så snart vi kommer hjem, laver vi et stort, dejligt bål i kaminen og en herlig aftensmad. Vi får en første klasses jul, og lige meget hvor højt sneen ligger udenfor, så får vi det lunt og rart indendør. Kom dog! Kom så! Ja, ja! Jeg fatter bare ikke, hvorfor vi skal ud og røve i det her vejr. Jeg fryser! Hvad mener du med... Bytte. Der er bytte lige derhenne. Rotte og Mulle som er fine herrer, og derfor sikkert nok har penge på sig. Og guldure, og måske et silketør klæde eller to. Hør her, Mulle, min ven. Du ser helt udkørt ud. Siger ikke et ord og stæber fødderne efter dig. Nå, vi har klaret det meste af turen, så måske skulle vi sætte os ned et øjeblik og hvile. Sådan. Vi går langs med grøften og sniger os ind på den bagfra. Er du sikker? Gud, jeg er sikker. Den ligger lige i øjet, den der grøft. Nej, jeg mener, er du sikker på, at det er smart? Jeg troede, de var grævlings venner. Han kan være rigtig led, ved du. Modbydelig. Ja, hvad kan han da gøre? Han er indendørs i det her møgvejr. Nå ja, måske. Nemlig at klappe sig i og lade sig komme i gang. Vi er snart hjemme. Bare rolig. Hjemme. Åh. Hvad er der dog, Mulle? Hvad er der dog i vejen? Sig mig det nu, og lad mig se, hvad vi kan gøre. Jeg ved, det er et usselt lille sted. Ikke som dit hyggelige hjem eller grævlingshus. Men det er mit eget lille hjem, og jeg holder jo af det. Og jeg tog væk og glemte alt om det. Så kunne jeg lugte det pludselig på vejen, da jeg råbte til dig, og du ville ikke høre, Rotte. Og alle minderne kastede sig over mig og trak i mig. Åh nej, åh nej. Og jeg gik videre, selvom jeg kunne lugte det hele tiden. Jeg blev så ked af det. Vi kunne bare lige være gået hen og have kigget på det. Bare lidt. Det var lige i nærheden. Men du ville ikke vende om, Rotte. Du sagde bare nej. Altså. Nu forstår jeg det bedre. Sikke et fjols, jeg har været. Dum i hovedet. Et rigtigt fæ. Nej, nej, Rotte. Du kunne jo ikke vide det. Undskyld. Lad os gå videre. Ja, det bliver vi nok nødt til, gamle ven. Klar? Det er jeg, ven. 1, 2, 3. Rotte? Kom nu, Mulle. Denne vej.
Men hvor går du hen, Rotte? Jeg går hen for at finde dit hjem, Mulle. Så du må ellers se at gå med. Det bliver svært, men brug din næse. Nej, nej, Rotte. Det går ikke. Det er for sent og for mørkt. Det sneer mere og mere, og det var slet min mening, at du skulle vide, at jeg havde det sådan. Det var bare et uheld og en fejl. Og tænk på floden og din aftensmad. Skidt med floden og maden. Nu prøver vi at finde dit hjem, om det så skal tage hele natten. Så brug din næse og kom i gang, Mulle. Nå ja, så gør jeg det, hvis du vil. Aha. Hvor går de nu hen? Hvor i alverden skulle jeg vide det fra, Klaptorsk? Den vej. Jeg vidste, din næse kunne klare det, Mulle. Kom nu, ellers smutter de fra os. Det er ikke min skyld. Man kan ikke se, hvor man går med al den her sne. Vi skulle ikke være ude i den. Det er ikke rart. Vi skulle være hjemme ved kaminen. Det siger du nok ikke, når vi har røget dem og har lommerne fulde af penge. Vel? Au! Undskyld. Hvad med du? Undskyld. Altså, væk. Beklager. Undskyld. Vær med, Fred. Rotte? Jeg kan ikke følge med, Mulles. Sig til, når du har fundet det. Og så griber jeg ham om halsen. Mette, jeg kan altså ikke lide det her. Jeg bare vidste, du var sådan en bange buks. Så var jeg gået alene. Det er ikke det. Det er bare det, at de krævningsvenner. Juhu! Hvor bliver han af? Jeg så ikke noget. Mulle? Mulle, hvor er du? Her, Rotte. Hernede. Så er det nok. Jeg vil hjem. Jeg skulle bare være kommet alene. Halløj, Mulle. Hvor er du? Min lille have. Min gårdsplads. Mulle, tænd dog en tændstik eller noget. Undskyld, Rotte. Så. Det var bedre. Du godeste. Sikke dog en dejlig gårdsplads. Kan du lide den? Det har været min bedstefars. Han var en dygtig havemand, og han jeg sagde altid... Jeg synes, han er aldeles pragtfuld, Mulle. Og det er min fordør. Se, Muldvarp. Aha. Velkommen til mit hus, Rotte. Åh, nej. Jeg skulle ikke have gjort det. Jeg skulle ikke have taget dig med til det her kolde, lille sted sådan en aften. Nu kunne du have siddet og fået varme i tæerne foran din egen bullende kaminild med alle dine pæne ting omkring dig. Sluder, Mulle, det er et skønt lille hus. Så hyggeligt, så godt bygget. Vi skal nok få det rart. Nå da, det må jeg sige. Du har nogle herlige billeder, hva? Og den tallerken er en meget fin ting. Men ingenting ad gangen. Det ordner du med en støvklud, ikke? Kom bare i gang, du, ikke? Først må vi have ild i kaminen. Sådan. Så skal der snart blive varmt her. Hvor er det dog et dejligt lille sted. Det er jo ikke ligesom dit hjem, Rotte. Men jeg holder så meget af det, og... Middag!
Hvad skal vi have til middag? Åh, Rotte, jeg har slet ingenting. Intet. Nå, du giver for let op, Mulle. For lidt siden så jeg ganske tydeligt en dåseåbner i køkkenet, og alle ved, at hvor der er en dåseåbner, er der også sardiner. Lad os se efter. Der er ingenting. Intet. Hverken brød eller smør eller... Ingen kaviar eller champagne. Hvad gør vi så? Se her. Sardiner, der kan du se. Og hvad mere? Se, en næsten fuld pose tvebakker. Og en spejepølse. Og hvad er det? Det er en flaske solbærlikør. Ja, solbærlikør. Der er sandelig nogen, der kan, hva' Mulle? Der er alt i det her hus, din livsnyder. Vi kunne varme likøren lidt. Det er mere julet. Skøn idé. Giv mig lige kasserollen. Har vi nogle krydderier? Her. Tak. Nu skal du bare lige se, hvad... Hvad er det? Goddag. Goddag. Glædelig jul, herr Muldvarpe. Glædelig jul, børn. Hvad i... Shh. Hør nu. God aften, herr Muldvarpe og herr Rotte. Kom nu. Ind på række. Og... Nå. Ding dong, lystig klokke klang, når himlens klokker ringer. Ding dong, hør en dejlig sang, når himlens engle synger. Gloria, hosanna. Når morgenrøden kalder, og lad sangen prise fuld, når mørket latter falder. Gloria, hosanna in excelsis. Bravo, børn! Bravo, glimrende. Det var flot. Meget fint. Mange tak. Tak, herr Rotte og herr Mulle. Kom nu indenfor og få lidt varme i kroppen foran kaminen. Ja, kom. Det er ligesom i gamle dage. Kom så, ind med dig. Rotte, nej. Hvad skal vi gøre? Vi har ikke noget at give dem. Lad mig om det. Nå, børn. Læg frakkerne. Hør du, Ja? Er forretningerne åbne nu? Ja, det tror jeg. Så kunne jeg måske få dig til at gå ud og gøre et par indkøb for mig. Selvfølgelig, her. Her er en huskeseddel med en friske varer. Kun det bedste, ingen dåser, og skynd dig. Jeg skal nok skynde mig, Rotte. Farvel. Hvad nu, hvis det kun har dåser? Så må du finde et andet sted. Ja, her. Sådan. Sidder I nu godt? Ja, tak, herr Mulle. I sidder lidt tæt. Er der ikke nogen, der vil herover? Det var ikke det, jeg mente. Undskyld, herr Mulle. Hør lige her. Ja, min ven. Jeg skal tisse, herr Mulle. Jeg skal tisse. Selvfølgelig. Den vej der, og så til venstre. Tak for det. Tak for det. Thank you.
krydderier, og vi har solbærlikør. Det eneste, vi mangler, er... Hurra! Honning! Varm krydret solbærsaft. Lige hvad der skal til for at tøde deres små fingre og tæer op. Når du er færdig der, min ven, kunne du måske lige hjælpe med de her drikkevarer? Ja, det skal jeg nok. Godt. Og hvordan har jeres mødre og fædre det? Tak, godt har du det. Og jeres brødre og søstre? Også godt har du det. Og vær så god, varm solbærsaft. Forsigtig, ellers spilder du. Nej, jeg gør ej. Jo, du gør så, og så får du skilt ud. Nå da. Jeg har alle fået et glas. Ja, tak for rotte. Her er det. Jeg fik det hele. Ah, fint. Der var tre forretninger. Det var fint klaret, min ven. Her skal du få din løn. Mange tak. Kom her hen til varmen. Du må være iskold. Tak, herr Mulle. Kom her, børn. Kom og hjælp mig. Du, min dreng, henter tallerkenerne. Og I damer, find nogle stole. Der er bestik i skuffen der. Resten hjælper mig med kurven. Ja, det skal vi nok. Jeg kan ikke rigtig nå så højt op, herr Mulle. Lad mig, lad mig. Den vandt jeg på bazaren for 2 år siden. Den er sød, ikke? Er I med i skolekomedien? I lavede sådan en flot en sidste år. Om en, der blev fanget af sørøvere. Den er også meget spændende i år. Men jeg vil ikke sige, hvad det er. Så er det jo ikke nogen overraskelse. Nå, kære Mulle. Det var dig, der var så bekymret. Du skulle se dig selv nu snakke og grine og har det bare dejligt. Har I nu alle sammen fået noget med hjem? Ja, tak. Det var godt. Osten smagte rigtig god. Nå, så farvel og glædelig jul. Tak for i aften. Glædelig jul. Glædelig jul. Du kan nok finde plads til en appelsin til i lommen, hva? Og resten af osten. Tak, herr Mulvarp. Tak, herr Rolle. Glædelig jul. Glædelig jul. Åh, det var vel nok en dejlig aften. Og hvor er det dog et hyggeligt hus, du har. Jeg ved godt, det er småt, Rotte. Nu har jeg jo set både dit hus og Grævlings, men jeg elsker det. Og det er rart at have et sted, som er helt mit eget, og som altid vil byde mig velkommen hjem. Og jeg har plads til mine venner også. Glædelig jul. Glædelig jul, Mulle.